Hej, jeg har mange, der spørger os, hvordan gik en forskel på, om de skal have en venstre eller en højre del, når de skal have en ny lukkemekanisme til deres Tedford C400. Det her det er en venstre, og det vil sige, at du har pilen her, der peger ned på cirklen, og når du skal afmontere den, så har du en anden cirkel herover. Så sådan ser en venstre ud. Hvis det nu er, at du kommer til at bestille en højre, så kan du også sagtens montere den på dit venstre toilet. Så skal vi bare lige have listet den her op. Her har jeg en højre, ved at pilen er her, og den skulle egentlig monteres sådan her på toilettet. Men så kan du ikke få den ind. Derimod er du kommet til at bestille en højre, så drejer du den 180 grader. Så lægger den herover til, så den falder i hak. Og drejer den på plads. Det virker lige så godt som før. Pilen er bare der, i stedet for herover.